Det er spændende. Og et chok, der springer med det. Skulle der ske andet? Den skal synge. Fordi loftet, det bliver bare brugt. Det bliver sort. Det sker ikke Fordi jeg ser meget røg, mand. Det sker ikke en skid. Hvis det var sgu da røgforgiftning, det der. Sker der forkert? Kan I putte ned? Og så tage snoren væk. Nej, det kan ikke være rigtigt. Og vi Det glemmer må det. komme lige om lidt. Jeg så det ikke bare røg. Men jeg tror, det er varmen, der skal gå dernede i. Kagen smelter i hvert fald. Nej, men røvsyg og større. Jamen, der må der være noget, den skal ramme den der nede i midten, for at den kan sige noget. Kan jeg tænde den? Men det er fordi, den virker bare som om, den sidder løs nede i plastikken. Skal den overhovedet nu? Ja, der er en melodi i. Happy birthday. Hvad? Man skal sgu da tænde den der, og så tænder de der af sig selv. Til en hvad? Man skal tænde den i midten, og så tænder de der af sig selv. Kan jeg tænde den? Jeg prøver at gå ned og røre et eller andet dernede. Ej, det burde da gøre allerede noget nu. Jeg bliver ikke, hvis en bøs kommer på mig. Hvordan det heller ikke? Du skal tænde den først. Der sker ikke noget. Fuck, Melanie. Gud. Du er aldrig, mor! Så skider jeg. Ej, hvor flot. Ej, nu fik bare røvchok, mand. Det gør jeg sgu da også. Gud, hvor den flot, den kan åbne sig sådan der. Så er der lige alle, hvad han sprang hjem. Jeg skider. Ej, det går da rigtig godt. Så ved vi, at den virker. Nej, hvor er den irriterende? Jeg tror, naboen der ikke hører. Den er lidt dagsøden der. Ej, men nu var det jo meningen, at der skulle være mere lys, så vi kunne sidde og se. Det er meningen, at man skal tage snoren op, og så tænde i den, fordi så tænder de alle sammen. Ja, det er helt andet i det der. Jeg får bare se, mand. Emil, han lå bare rigtig og slappede af, og så lige gør jeg sådan... Den osede da også bare helt vildt deroppe, mand. Så kan du se, der skal ikke meget til, så bipper den. 20 eller 20 alarmen. Brandalarmen. Der skulle det meget til, før jeg kom væk ekstremt meget røg. Så meget, ja, prøv at se for sådan nogle små lys der. Stop. Ja, det er bevaret. Nu er de ved at dø lysene. Kan den ikke bare dø, når den er død i forvejen? Ej, hvad var det nu, den kunne spille i hele dagen? Det var den kunne den godt spille til, den ikke kunne mere. Jeg kan bare sidde og vente på, at den stopper. Vi sidder her Ja, bare tag den med. mange minutter på den her. Det starter hele tiden forfra. Jeg gider ikke mere nu. En kæreste, 2. 0 Jeg kæreste. fjerner den. Jeg fjerner den. Så er der røg igen. Skal jeg fjerne den? Altså, Den er da så flot. okay. Der vil ikke have noget i kagen med. Jeg kan bare sætte ind holde og svære, så jeg kan godt lide at høre det der hele dagen. Hvorfor det? Det her. Nu er jeg gået i stykker. Så læg med fødselsdagen med. Hvor er du røvlangsom, mand? Men hvad er det første?